Alle sammen. Okay. Et barn er Født i Bethlehem, Bethlehem, de glæder sig i Jerusalem. Halleluja, halleluja. En fattig jomfru sad i løn, og fødte himlens kongesøn. Halleluja, halleluja. Han laves i et kryberum, Guds engle sang med fryd derom. Halleluja, Martin, det är för hårt, det är bättre. Hvad? Det är för hårt ett halleluja. Men det är man. Okej. Og østens vise offer der, offer Jeg kan ikke der. synge mere. Okay, Ну не можешь больше Okay. петь. Jeg vil... okay, så søger vi den anden. Okay, Så поем другую. Ja. så sidder vi på noget. Det er også bedre. Nej. Mor, ikke sådan. Okay, Okej. 1, 2, 3 nu. På loftet sidder... Okay, nu kommer den anden. På loftet sidder næsten med sin julegrød, så god og sød. Han nikker og han spiser, og han er så glad, for julegrød er hans bedste mad. Men rundt omkring ham står alle de små rotter, og de skotter, og de skotter. Vi vil så gerne have